Carsten, hvor gammel er den her bil? Den er fra 67. 67, og hvornår er du født? Jeg er født i 66. Og er der noget beslægtet omkring, hvornår du er født, og hvorfor du er endt med den her bil? Ja, bilen er faktisk lavet 1. november 66, men 67 efter stilnummeret. Og den har kørt i Ulfborg, hvor jeg er barnefødt, ved en møbelforretning, der her Vejgaard Møbel, som står på siden. Men det specielle ved bilen er, at de har 2 forretninger. De har både møbelforretning og begravelsesforretning. Okay, så det er både bedemænd og møbler. Det er jo, jeg ved ikke, hvor praktisk det er i virkeligheden, om der er sammenfald mellem kunderne som sådan. Jo, det kan der jo være, men i gamle dage, der lavede man jo møbelforretning, var der mange møbelforretninger, der også lavede kisterne selv. Så her kunne de selv lave kisten, og så... Jeg har faktisk et billede af den her. Ved man, hvor mange døde, der egentlig har ligget på ladet her? Det ved man ikke. Men det er, altså folk døde som fluer på et tidspunkt i Ulfborg. Det er heldigvis stoppet. Det, der faldt de som fluer. Okay, det er måske ikke alle jer, der kan se det, men jeg er ikke i tvivl om, at Carsten godt vil vise billedet frem efterfølgende. Det er en decideret smuk sidste rejse, det der. Det er det. Det er en statsmandsbegravelse. Ved man, hvem man gav denne smukke sidste afsked? Jeg ved godt, hvem der ligger der i hvert fald. Det ved jeg godt. Jeg har fået et billede af en dame i Ulfborg, som hvis svigerfar ligger der. Og det er virkelig, virkelig smukt. Der er jo nogen, der lejer deres bil ud til bryllupper. Du lejer simpelthen din ud til begravelser. Det kan vi sagtens. Vi kan sagtens blive skrevet op jo. Startdatoen kender vi alle sammen, men slutdatoen, den må vi jo tage. Forhåbentlig bliver den lang. Og hvor mange år har du haft den, Carsten? Den har jeg haft i 8 år. 8 år, og er det historien, fordi du selv er for Ulfborg og alt det, der har gjort, du har faldet over den, eller var det, fordi du sagde, jeg skal have den her, fordi jeg går også ud fra, at det er sjældent, man ser dem med lade, ikke? Jo, og da jeg fik tilbud om at købe den her, der var bare en, jeg skulle have, fordi den kommer fra byen af. Og som sagt, da jeg er barnefødt, der kan huske bilen helt, for jeg var ganske lille. Og da jeg fik bilen, der hang en smørsæl ind fra min far, som havde et værksted i Ulfborg, så han har serviceret den i sin tid. Og den holdt med at køre i 79. Den har kørt rustvogn fra 67 til 79. Der er nok pænt mange døde, der har ligget. Jeg ved ikke, om jeg skal fjerne hænderne. Har du renset den? Ja, det er jo pænt rusten, da jeg fik den, så der har fået en ny bundplade her, så der er ikke lagt nogen på den bundplade endnu. Nej, men jeg kan sige, at jeg har jo arbejdet som falkredder, og det er ikke løgn. Og der har man desværre været ude i et scenarie, hvor man skulle hente folk, der var afgået på den ene eller den anden måde. Og det kan godt svine lidt. Og det har det måske også gjort på den. Det er i hvert fald noget værre svineri at vaske væk, men de tider er jo slut. Carsten, hvem skal have den her bil, når du om forhåbentlig rigtig mange år skal herfra? Og som du sagde, det skal vi alle sammen på et tidspunkt. Hvem skal så overtage den? Det skal, tror jeg, min datter og svigersøn skal. Vi har et museum i Ulfborg med gamle folkevogne som museer, og der har vi 9 i samlingen, og jeg regner med, at de skal eftergå til familien der. Kunne jeg blive din plejesøn på en eller anden måde? Kunne du adoptere mig? Fordi at den her samling, som jeg kan se på kortet her, ser virkelig flot ud. Hvis det er det, men fuck pengene, men hvis man er oppe og arve de her biler, kunne jeg så gøre min hus og grønne i familien? Eller måske få smidt 4. Er din datter her i dag? Ja, hun er ikke i dag, men du kan da godt byde ind jo, så ja, det kan godt være. Det kunne da godt være, at man skulle gøre sin hus og grønne der. Carsten, det var en fornøjelse at sige, hold kæft, hvor er den smuk. Giv lige Carsten en hånd, og så...